Prøv at komme ned og ligge på ryggen. Og læg jer godt til rette. Og start lige med et par langsomme, dybe vejrtrækninger helt ned på bunden af maven. Bare lige 2 stykker. Lad skuldrene synke bløde ned til gulvet. Prøv at gøre hovedet så tomt for tanker, som det overhovedet kan lade sig gøre. Langsomt stræk armene op over hovedet, og begynd at strække arme og ben fra hinanden, og det skal bare være sådan lidt blødt og dovent stræk. Prøv at strække helt ud i fingre og i tæer. Så lige stræk den venstre side. Mærk, at den venstre side bliver lidt længere end den højre. Derefter stræk den højre side. Og mærk, at den bliver lidt længere end den venstre. Så prøv at strække på skrå. Nede fra den venstre fod, venstre ben. Op til den højre arm og højre hånd. Så stræk modsat. Så det er nede fra den højre fod og højre ben op til venstre arm og venstre hånd. Igen stræk begge arme og begge ben fra hinanden. Eventuelt lige knyt hænderne og stræk fingrene. Krum tæerne og stræk dem ud til siden. Og så langsomt smelt ud af øvelsen igen. Slip strækket og lad skuldrene synke helt ned til gulvet. Derefter armene ned langs siden. Og løft ganske langsomt det venstre ben, buk ved knæet, flet fingrene og læg hænderne oven på knæet. Ganske blødt og blidt træk benet tæt på mave og brystkasse. Bliv ved med at have et lille blødt tryk på benet. Og lad skuldrene synke bløde ned til gulvet. Tag lige en langsom dyb vejrtrækning. Slip langsomt benet igen og læg det ned ved siden af det andet. Og så løft ganske langsomt det højre ben. Buk ved knæet, flet fingrene, læg hænderne oven på knæet. Igen træk benet tæt på mave og brystkasse, ganske blødt. Bliv ved med at have et blødt tryk på benet. Lad skuldrene synke bløde ned til gulvet. Og lige tag en langsom dyb vejrtrækning. Slip langsomt benet igen. Læg det ned ved siden af det andet. Og lige luk øjnene og træk vejret. Og derefter langsomt kom op og sidde. Start med at sætte jer godt til rette. Prøv at sidde helt midt på enden med en ret ryg. Men prøv at sidde med en afspændt ryg, afspændt skulder. Og lad skuldrene falde ned på plads. Langsomt læg venstre øre til venstre skulder. Drej næsen ned mod gulvet. Og ganske langsomt drej hovedet rundt. Og få et rigtig godt stræk hele vejen rundt af hals og nakke. På begge sider af halsen. Næste gang næsen er ned mod gulvet, så stop der. Løft langsomt hovedet, og lige luk øjnene og træk vejret. Øvelsen til den anden side. Højre øre til højre skulder, og næsen ned mod gulvet. Igen drej hovedet rundt langsomt, og få et rigtig godt stræk hele vejen.
Sidste gang næsen vender ned mod gulvet, så stop der. Løft langsomt hovedet, og lige luk øjnene og træk vejret. Så prøv at kigge 2 gange hen over den venstre skulder, og 2 gange hen over den højre. Og så skråt mod højre og strækker halsen og nakken 2 gange. Skråt mod venstre og strækker halsen og nakken 2 gange. Og lige frem strækker halsen og nakken 2 gange. Igen 2 kig hen over venstre skulder. Og 2 hen over den højre. Skråt mod højre, strækker halsen og nakken 2 gange. Skråt mod venstre. Og lige frem. Stopper igen. Og lige luk øjnene og træk vejret. Hovedet fra side til side. Venstre øre ned til venstre skulder. Højre øre ned til højre skulder. Og få et rigtig godt stræk på siden af halsen. Et stræk, der starter helt op fra øre og helt ud på rundingen af skulderen. Prøv at lægge mærke til, om skuldrene er afspændt og helt nede på plads. Stop igen og lige luk øjnene og træk vejret. Næste øvelse er jagthunden. Prøv at starte med at komme op og støt på hænder og på knæ. Så starter du med at løfte det venstre ben, så du strækker det lige bagud, parallelt med gulvet. Derefter modsat, så det er den højre arm, du strækker lige frem, også parallelt med gulvet. Træk vejret ned på bunden af maven. Og eventuelt holder blikket ned på måtten under dig, for ikke at spænde i nakken. Men også, måske for at hjælpe balancen, hvis du holder blikket lige under dig og finder et lille punkt på måtten, så kan det hjælpe til at holde balancen. Så lyder øvelsen igen. Du hviler maven på lårene og panden blødt på armene, og lige lukker øjnene og trækker vejret. Så kommer du langsomt op igen. Støtter igen på hænderne og på knæene. Nu er det så bare øvelsen modsat. Så du starter med at løfte det højre ben, strækker det lige bagud, parallelt med gulvet. Derefter løfter du modsat, så det er den venstre arm strakt lige frem, parallelt med gulvet. Trækker vejret helt ned på bunden af maven. Holder blikket ned på måtten, dels for at afspænde nakken, men også for at holde balancen. Øvelsen her er selvfølgelig en balanceøvelse, men det er også en styrkeøvelse. Den er rigtig god til mave og ryg. Kommer langsomt ud af øvelsen igen. Hviler maven på lårene og panden blødt på armen. Lige lukker øjnene og trækker vejret. Næste øvelse på Bhujangasana, Kobra. Kom ned og ligge. Helt ned på maven. Placer hænderne ud for brystkassen.
Og lige sørg for, at skuldrene lige bliver trukket en lille smule tilbage. Ikke alt for voldsomt, men bare lige her opmærksom på, at skuldrene kommer en lille smule tilbage, så de ikke lander op om ørerne. Ganske langsomt hejs dig op på armene. Behold et lille buk ved albuerne. Prøv at gøre brystkassen bred. Prøv at strække forsiden. Og måske kig mod loftet. Træk vejret helt ned på bunden af maven. Øvelsen her er rigtig god til at strække forsiden, men specielt god til smidiggørelse, bevægeliggørelse af ryggen, ryggrad. Giver et rigtig godt stræk bagud, som ryggraden sagtens kan, men som den ikke gør så tit. Langsom dybe vejrtrækning. Prøv hele tiden at kigge lidt længere op mod loftet. Sænk skuldrene. Kom langsomt ud af øvelsen igen, stille og roligt. Hvil panden på måtten, og hænderne blødt ud for skuldrene. Lige luk øjnene og træk vejret. Gå nu videre til hundestrækket, Ardha Mukha Svanasana. Prøv at støtte på hænderne og støtte på knæene. Prøv at have hænderne lige under skulderen og knæ lige under hoften, så passer den indbyrdes afstand, når du sætter tæerne til og kommer op med inden som højeste punkt. Du starter lige med et par langsomme dybe vejrtrækninger. Så begynder du at skubbe frem med hænderne, så du skubber enden længere bagud. Få et godt stræk ved skuldrene. Mærk et godt stræk her bag på benene, hen over enden. Langsomt dybe vejrtrækninger, og hele tiden have fornemmelsen af at skubbe enden lidt længere bagud. Lad hælene ganske langsomt i deres eget tempo synke ned imod måtten. Det er ikke et must, at de her hæle skal være på måtten. Vær også opmærksom på, at din nakke er afspændt. Eventuelt lige ryst lidt på hovedet for at være sikker. Langsomt ud af øvelsen igen. Du hviler maven på lårene, panden på måtten og strækker armene frem. Lige lukker øjnene og trækker vejret. Næste øvelse er rigtig godt stræk af siden. Kom ned og sid på enden. Stræk benene frem foran dig. Og så start med at tage det venstre ben en lille smule ud til siden. Du bukker det højre knæ og ganske blødt trækker foden til dig. Så tager du den venstre arm ind foran kroppen, lægger venstre hånd over på det højre knæ. Den højre arm lader du gå rundt om ryggen. Hvis du er meget smidig, kan hånden måske ligge på indersiden af låret, ellers bare lad armen blive liggende rundt om ryggen. Prøv at sidde midt på enden. Prøv at række dig så meget op du kan. Prøv at kigge så langt bagud som det er muligt. Sænk skuldrene og måske løft hagen lidt. Langsomt dybe vejrtrækninger. Hele tiden have fornemmelsen af at kigge lidt længere bagud.
tag en ekstra langsom dyb vejrtrækning. Prøv at mærke på udåndingen, at du måske kan kigge lidt længere bagud. Uden at mase, kun ved hjælp af åndedræt. Kom langsomt tilbage. Stille og roligt drej din ryg tilbage. Stræk benet. Træk det andet ind til. Sæt hænderne bag ved ryggen og lige stræk forsiden. Sænk skuldrene og luk øjnene. Træk vejret. Øvelsen til den anden side. Nu tager du højre ben en lille smule ud til siden. Du bukker det venstre knæ og trækker foden blødt til dig. Så tager du den højre arm ganske langsomt ind foran kroppen. Lægger den højre hånd over på knæet. Du lader den venstre arm gå rundt om ryggen. Sidder lige midt på enden. Retter dig så meget op du kan. Kigger så langt bagud som det er muligt. Langsomt dybe vejrtrækninger. Langsomt tilbage igen. Stille og roligt. Strækker det bukkede ben, trækker det andet ind til, sætter hænderne bag ryggen. Og lige lukker øjnene. Og trækker vejret. Gå nu videre til et par rigtig gode stræk. Kom langsomt ned og læg på ryggen. Helt ned flad på måtten. Så start med at placere dine fødder på måtten, så du har knæene mod loftet, og lige trykker lænden ned mod gulvet. Så strækker du dine arme helt ud og lægger dem ud på gulvet. Ganske langsomt lægger du benene ned til den venstre side, så du løfter enden og løfter ryggen, men lad skuldre og arme blive på måtten. Hvis du gerne vil have et lidt større stræk på skrå, så kan du gøre det, at du tager dit højre ben hen over det venstre, og ganske langsomt lægger begge ben ned til den venstre side. Hvis du synes, det er rigeligt stræk med benene ved siden af, så er det det, du gør. Langsomt dybe vejrtrækninger. Når du mærker, at benene er så tæt på gulvet, som de kan komme, så drejer du langsomt ansigtet over til den modsatte side, så du kigger mod den højre arm. Mærk et rigtig godt stræk på skrå. Mærk også lidt efter lidt med den langsomt dybe vejrtrækning af dine arme og ben, skuldre. Og måske siden af ansigtet synker lidt tættere på gulvet. Så løfter du ganske langsomt benene op fra gulvet, så knæene igen mod loftet. Du lægger benene ned til modsat side. Igen, hvis du vil have et lidt større stræk, så løfter du det venstre ben hen over det højre og ganske langsomt lægger benene ned. Hvis du synes, det er rigeligt med strække på skrå, når benene ligger ved siden af hinanden, så er det det, du gør. Løfter ende, løfter ryg. Lad skuldre og arme blive liggende på gulvet. Når benene ligger så tæt på gulvet som muligt, så ganske langsomt drej ansigtet modsat, så du kigger over til den venstre arm. Langsomt dybe vejrtrækninger. Mærk et godt stræk på skrå.
Og mærk også lidt efter lidt, at arme og skuldre og ben, og måske siden af ansigtet, synker lidt tættere på gulvet. Langsomt løft benene op fra gulvet. Når knæene igen er mod loftet, så trækker du armene ind til siden. Og ganske langsomt kommer ind i hoftestrækket. Du når knæene ganske langsomt synke ned til hver sin side og sætter fodsålerne tæt sammen. Eventuelt strækker ryggen lidt, så din lænd kommer lidt tættere på gulvet. Armene kan du enten have ned langs siden eller hænderne på låret. Brug den langsomt dybe vejrtrækning til lige at tage det værste stræk fra hofte og lår. Ganske langsomt. Knæene mod loftet igen. Læg lårene ned på maven. Læg en hånd blødt på hvert knæ. Og trill ganske langsomt fra side til side. Og få en lille massage af ryggen. Ryggens muskler og ryggraden. Igen. Slip med hænderne. Læg benene langs. Læg armene ned langs siden. Videre til afspænding. Læg dig rigtig godt til rette på ryggen. Kom ned og læg helt flad på munden. Hvis du har et tæppe eller en trøje eller nogle sokker, så kan du sagtens tage fat i det. Eventuelt kan du også bruge en lille øjenpude, som du ganske forsigtigt lægger over øjnene for at komme lidt dybere ind i afspændingen. Lægger dig godt til rette, rykker lidt på dig, så du ligger så godt som muligt. Lille afstand mellem fødderne, armene bare en smule ud fra siden, håndfladene mod loftet. Start lige med at tage en ekstra langsom, dyb vejrtrækning. Prøv at mærke, at din krop ligger blød og tung på gulvet. Prøv at mærke din krops kontakt til underlaget. Så prøv at flytte opmærksomheden ned på begge ben. Og start med at slappe af helt ude ved tæerne. Følg langsomt afspænding videre til begge fødder, hæle og ankler, underben, knæ og lår. Mærk, at begge ben hviler tunge og afslappet på gulvet. Flyt nu langsomt opmærksomheden videre ud på begge arme. Og start med at slappe af helt ude ved fingrene. Følg langsomt afspænding videre til begge hænder. Håndled. Underarme. Albuer. Og overarme.
at begge arme hviler tunge og afslappet på gulvet. Så flyt langsomt opmærksomheden til undersiden. Start med at slappe af ved enden. Gå langsomt videre til lænden. Ryggen nedefra og hele vejen op. Mærk undersiden hviler tung og afspændt på mål. Flyt langsomt opmærksomheden til oversiden. Start med at slappe af ved hoften. Langsomt videre til mave, mellemgulv, hele brystkassen og begge skuldre. Mærk oversiden afspændt og let. Mærk hals og nakke slapper af. Og flyt opmærksomheden til ansigtet. Afspænd hver eneste lille muskel ved kæbe og kinder, øjne, øjenbryn og pande. Hele ansigtet afspændt og blødt. Og mærk, at hovedet hviler tungt på måtten. Mærk, at hele kroppen er afspændt. Hver eneste lille muskel slapper af. Mærk den langsomme, dybe vejrtrækning, uden at påvirke den. Bare læg mærke til, hvor den er. Mærk den ro og fred, der har bredt sig i hele kroppen og til hovedet. Brug et lille øjeblik på bare at være i den her afslappede, meditative tilstand. Ganske langsomt. Forbered dig på at komme tilbage igen. Begynd langsomt at bevæge fingre og tær. Tag en dyb vejrtrækning og måske stræk dig lidt. Og ganske langsomt. Op og sidde igen i dit eget tempo. Tusind tak for nu, og have en rigtig god